Jeg sætter rigtig stor pris på det tværfaglige samarbejde på behandlingsskolerne. Det betyder, at man kan komme rundt om hele eleven, lige fra det psykiatriske, det somatiske, til det pædagogiske og til det læringsmæssige. På grund af den høje tværfaglighed, vi har her, der kan vi meget hurtigt komme rundt om hver enkelt barn og få lavet nogle tiltag, der virker. Når man kan mærke, at man rykker på dem, det er der, hvor at det giver allermest. Vores primære ansvarsområde som pædagog, det er relationsarbejde, og det er lige at spørge ind til børnene om morgenen, finde ud af, om de er i stand til at modtage undervisning. Og så er vi i klasserne hele tiden. Det er rigtig vigtigt som lærer på behandlingsskolerne at have fokus på de individuelle behov, som eleverne har, fordi de er meget forskellige. Jeg synes, at billedkunst kan give børnene en mulighed for succesoplevelser, hvor man som underviser kan finde ud af, hvad er det børnene er gode til, og så fokusere på det. Dels har vi elever i køkkenet hver dag, og dels har vi undervisning hver dag. Og det, jeg tror, vi giver dem med hjem, er, at de kommer herfra med en eller anden sikkerhed i, at de kan producere mad. For det ved de godt, de kan, når de er færdige herude. Og udover det, så kan vi tage børn i køkkenet, der har en lidt svær dag oppe i klassen. Vores ansvar som psykologer på behandlingsskolerne, det er at hjælpe eleverne til at få indsigt i egne styrker og svagheder, sådan at vi kan arbejde hen imod at skabe et højere funktionsniveau for dem. Man bliver tvunget til, for det øjeblik, man kommer ind om morgenen, til at tænke over alt, hvad man gør, og hvad man siger, og hvad man lover. Det er nogle børn, som måske ikke har det lige nemt altid, og det gør jo, at man er nødt til at tænke anderledes, tænke ud af boksen. Man har et rigtig stort frirum som lærer i forhold til, når man skal lave undervisning. Du er med i beslutningsprocesser omkring børnene, du er med i alt det skriftlige arbejde, og man føler faktisk, at man er en del af det. At der ikke er beslutninger omkring børn, der hele tiden bliver trukket hen over hovedet. For at være medarbejder her på behandlingsskolerne er det rigtig vigtigt, at man i hvert fald er meget rummelig og meget udadvendt. Man skal have lyst til at arbejde med lige præcis den her målgruppe. Og at man har en god bagage menneskeligt, at man kommer fra noget ordentligt og med noget ordentligt, så man smitter af på børnene, så de kan mærke roen og der sikkerheden hos de voksne. Det er vigtigt, at man er i stand til at kunne opretholde en struktur i en hverdag, der til tider kan være uforudsigelig. Man skal være villig til at tage det lange seje træk med børnene, velvidende at det lønner sig den sidste ende. Målet her på behandlingsskolerne, det er, at vores elever skal lave de største faglige og personlige fremskridt. Det giver dem mulighederne for at leve et rigtig godt og selvforsørgende voksenliv. Men det kræver selvfølgelig også, at vi skal kunne tiltrække de bedste fagfolk i vores branche. Hvordan gør vi det? Det gør vi ved løbende at investere i videreudvikling af vores medarbejderes kompetencer gennem kurser, uddannelser og erfaringsudveksling.